Hej og velkommen, og i dag spiller vi en lille omgang af noget Hunger Games. Det er Snapcraft, og det er så episode 2 af den her omgang, hvor vi spiller. Jeg kan undskylde mikken, den var ikke så god sidst, men det er altså fordi, jeg har fået headset på nu. Så hvis mikken den er meget bedre end nu, så håber jeg mikken den er bedre end sidst. Men vi er klar. Oops, yes. Det var okay. Hvad var jeg? What way? What? Hvad fucking lort er der med dig, mand? Din fede bæk. Pakker. Oh fuck, run. Yes. Men velkommen til den episode. Det er episode 2. Hvad er det her? Nu bliver jeg fat i ham der, så... Sig vel til din sidste tid. Du er død. Som der hugger 3 den fede pik. Fuck. Nå, vi tager lige en til. Så det er fedt. Så er vi en ny. Nej. Der vil jeg gerne op. Der vil jeg så gerne op. Lad os lige prøve det. Vi håber, at der er en kiste et eller andet sted. Men jeg håber, at mikken den er bedre i dag og sådan noget. Det er dejligt. Der er en kiste her, enjoy. Det er dejligt. Jeg døde her forleden, på grund af jeg bortede. Det var bare ikke så godt. Det var en god. Men ja, det er episode 2. Jeg kommer noget random gaming med mig. Ja, så døde ham der. Benji bitch. Hvad? Jeg mister et liv? Lol. Feast. Var det feast, vi er 7 players, og der er feast, det synes jeg det er lidt vildt, det plejer. Wow. Det plejer at være så mange. Jeg tror lige vi holder en flammer her. We need some food, yes. Han skulle bare koge ham der, Benjamin. Die, bitch. Hey. Har du tænkt dig at dø, eller har du? Det går godt, for det døde du.
Yes. Men det er så... Jeg er begyndt at filme de her videogames rigtig meget, så det er episode 2. Wow, vi løber. We got the running. Out of here. Men ses. Hej hej.